Den russiske revolution. Den russiske revolution er en vigtig del af Ruslands historie, som direkte førte til en blodig borgerkrig og senere skabelsen af Sovjetunionen i 1922. Gennem revolutionen skete adskillige vigtige begivenheder, som senere vil få betydning for Ruslands fremtid og vil have indflydelse på resten af Europa. Den russiske revolution var opdelt i 2 revolutioner: Februarrevolutionen og Oktoberrevolutionen. Februarrevolutionen skete spontant og blev gennemført af almindelige bønder og arbejdere uden nogen form for planlægninger eller revolutionære ledere. På kort tid førte det til zarens fald, og i med at han blev tvunget til at give afkald på magten, og det førte til dannelsen af den midlertidige provisoriske regering og gjorde, at Vladimir Lenin, som tidligere havde levet i skjul, kunne vende tilbage til Rusland. Lad os spørge Mira, forsker i februarrevolutionen. Februarrevolutionen er blevet sådan beskrevet mere som et sammenbrud end en revolution, og både våbenproduktion, fødevareforsyninger og transportsystemer gik ned i omkring 1916 til 1917. Og tilliden til styret var væk, og folk stolede ikke rigtig på noget, og soldaterne gik fra fronten i store tal. I cirka februar-marts var der fødevaresituationen blevet så desperat, at arbejderne i frustration holdt op med at arbejde. Og der var masser af strejker og demonstrationer i Sankt Petersborg, og krav om fødevarene blev nu lagt til det med det politiske krav om frihed og en afslutning på krigen. Og Nikolaj den 3. han bestemte sig for at sende Dagmaren hjem den 11.3. og minimerede urolighederne. Urolighederne minimerede sig i hovedstaden Moskva, og de soldater, der ikke blev bestemt over, skulle jo hjælpe politiet og gøre en fælles sag. Oktoberrevolutionen var en planlagt og gennemtænkt revolution med moskvatruske kommunister i spidsen. Det var en væbnet kamp mellem forskellige grupper, som forsøgte at komme til magten og skabe en ny regering. På dette tidspunkt var Lenin kommet tilbage til Rusland og var blevet en frontfigur for moskvatruske kommunister, som efter hårde kampe formåede at tage magten i Petrograd og Moskva. Lad os spørge Anton, forsker i Oktoberrevolutionen, om hvad der ellers er sket. Da Vladimir Lenin i 1917 vendte tilbage til Rusland, ville han gå direkte mod regeringen og få landet til at fortsætte i verdenskrigen. Udover det krævede han, at magten skulle overgives til soldaterne og arbejderne. Det gik regeringen selvfølgelig ikke med til, og Lenins mission mislykkede i juni, hvor Lenin blev tvunget til at gå under jorden. I efteråret fik bolsjevikerne, som var Lenins hær, både mere held med missionen, men også mere held med deres mænd. De fik altså mange flere mænd, som f.eks. Petrograd-sovjetterne. Lenin havde nu heldet med sig. Lenins plan var nu at gå væbnet mod regeringen. Bønderne begyndte at erobre godsernes jord, og soldaterne kom derfor til for at få deres del af jorden. Bolsjevikerne kunne nu få magten uden nogen problemer.
Opstandelsen blev nu ført frem i sovjetisk navn, og det blev nu bolsjevisk regering med Lenin som leder. Efter det skete mange ting, som for eksempel Finland de erklærede sig selvstændige efter at have været under sovjetisk magt. Og revolutionen udbredte sig derefter i alle de russiske byer. Og derefter var det kun bolsjevikerne, der sad på vagten, og det kommunistiske parti blev så alt dominerende. Hvorfor er den russiske revolution blevet, som den er? Hvad er baggrunden? Det har vi Josefine, forsker i baggrunden på den russiske revolution, til at svare på. Den russiske revolution er den samlede betegnelse for en række revolutioner i Rusland i 1917, som ødelagde zarens enevælde og førte til oprettelsen af Sovjetunionen. Baggrunden for den russiske revolution skal findes i de dybe modsætninger, der gennem århundreder er opstået mellem den brede russiske befolkning og samfundets top. Efter revolutionen i 1905, der lovede zaren befolkningen forbedringer, men de politiske forandringer blev ikke så vidtgående som håbet, og det lykkedes for zaren at bevare den politiske magt næsten intakt. Med Ruslands deltagelse i 1. verdenskrig voksede problemerne igen. Krigsnederlag og økonomisk krise betød, at det russiske samfund var mere eller mindre brudt sammen. Utilfredsheden voksede, og tilliden til zaren, den var væk. I Rusland var der samtidig stigende priser, som der skyldes manglen på mad som reaktion på forstyrrelse af landbruget. Det førte til krav om højere lønninger i fabrikkerne, og i januar og februar i 1916 førte det til omfattende strejker. Resultatet af alt dette var en voksende kritik af regeringen og krigstræthed. Efter oktoberrevolutionen, der blev zarfamilien flyttet til Ural, hvor natten mellem den 16. og den 17. juli 1918 blev myrdet af bolsjevikkerne. Ligene blev kastet i nedlagt mineskakt, og nogle dage senere blev de hentet op og forsøgt at blive destrueret med syre og afbrænding og derpå begravet i en skov. I 1979 der blev der fundet skeletter, som på baggrund af blandt andet DNA-prøver bestemmes til at være resterne af kejserfamilien, med undtagelse af tronfølgeren Alexei og en af døtrene. Men de jordiske rester af familien de blev bisat i Peter Paul-katedralen i Sankt Petersborg 80 år efter mordet. Resterne af Alexei og den manglende datter Anastasia blev fundet i 2007 og identificeret året efter. Revolutionen i Rusland i 1905 er blevet kaldt generalprøven på den store revolution i 1917. Mange af de samme personer, for eksempel zar Nikolaj II, Trotsky og Lenin, var indblandet, og det var under denne revolution, at det første sovjetiske råd blev dannet. Men i 1905 lykkedes det zaren at splitte de revolutionære ledere og standse urolighederne og lidt efter lidt trække de fleste af de indrømmelser, han måtte have givet i starten, tilbage igen. Revolutionen endte med zardømmets sidste vellykkede forsøg på at bremse gradet om forandring i Rusland.